Denne video er produceret af RHN ved René Herluf Nielsen i samarbejde med Instrolog AS. Hvis du kan lide, hvad du ser, så giv videoen et like. Abonner på kanalen for at få besked om nye videoer fra Instrolog. Alle handlinger, du foretager på din computer på baggrund af de informationer, du får i disse videoer, sker på eget ansvar. Videoen, du ser nu, er optaget maj 2024, umiddelbart efter, at maj-opdateringen er udkommet. Så hvis du ser den om flere måneder, så kan ting have ændret sig, men det er altså et øjebliksbillede af, hvordan Picture Smart-funktionen i JAWS fungerer. Picture Smart er en rigtig snedig funktion. Den gør, at hvis man har nogle billeder, noget grafik på Facebook for eksempel, eller andre former for visuelle ting, så kan JAWS faktisk beskrive, hvordan det ser ud, det man nu har. Og vi skal lige starte med at se på, hvordan man kan finde kommandoerne til det, der hedder Picture Smart. Det er en af de såkaldt lavdelte kommandoer, det vil sige, at man starter med at taste JAWS mellemrum, og JAWS er jo som sædvanligt din numerisk 0 eller insert-tast, hvis du bruger desktop layout, eller caps lock, hvis du bruger laptop layout. Jeg trykker først JAWS mellemrum, så trykker jeg P for Picture Smart, Picture Smart, og så trykker jeg spørgsmålstegn. Overskriftniveau 1 følgende kommandoer er tilgængelige i Picture Smart led. Og så kan man hernede af stille og roligt læse de kommandoer, der nu er tilgængelige. Dem jeg selv bruger mest er C for kontroller, det er når jeg er på nettet, eller F for fil, hvis jeg sidder og sorterer i mange af de der gemte billeder, jeg har fået alle mulige forskellige steder fra. Vi kan jo lige forsøge os med først at lige gå ud af hjælpen her. Escape. Og så kan vi gå over i min billedmappe. Google Fotos, elementvisning multivalg listebox, ING022JPG, 5960. Og så ved vi jo simpelthen ingenting om det her billede. Så derfor så trykker jeg nu JAWS mellemrum, efterfulgt af P for Picture Smart og F for fil. Mellemrum. Picture Smart. Picture Smart behandler. Der tænkes. Billedet der viser en sort hund, der slapper af i en åben blå kasse med stof indvendigt, som ligger på et gult gulv. Rundt om hunden kan man se musikudstyr. Ja vel. Som er et mixerpult og en guitar samt en mikrofonstand, en person delvist afbildet med jeans og mørke sko. Det ser ud som om hunden er i en afslappet position. I et studiemiljø eller lignende kreativt rum. Blank. Link til spørgsmål om billedet. Og her kan man så gå ind og stille spørgsmål om billedet, har man lyst til det. Link for flere detaljer. Eller man kan få flere detaljer. Hvis vi gør det, så bliver billedet genkendt af ikke kun ChatGPT, men også af en anden tjeneste. Og så har man 2 beskrivelser, man kan sammenligne. Enter. Få flere detaljer. Link. Picture Smart behandler. Overskriftniveau 2 klot. Og lad os så se, hvad der står. Overskriftniveau 2 klot. Billedet der viser en arbejdsstation for lyd- eller musikproduktion. Der er en stor lydmixer eller lydpult med mange kanaler og knap. Her ved siden af pulten ligger der et par hovedtelefoner og en blå skjorte eller jakke. På gulvet står der en mikrofonstand over en mikrofon samt nogle kabler og papir. Det ser ud til at være et studie eller et sted, hvor man arbejder med lydoptagelse eller redigering. Overskriftniveau 2 ChatGPT. Billedet der viser en sort hund, der ligger behageligt i en åben blå flygekasse. Flykassen, der sandsynligvis bruges til at transportere musikudstyr, ser ud til at være placeret på et gulvtæppe i et rum fyldt med diverse genstande relateret til musikproduktion, heriblandt en lydmixer til venstre og forskellige ladninger og stativer. Billedet der viser ikke hele rummet, men der ses også en del af en orange guitar og en person, der sidder med ryggen til kun hans ben og fødder i sorte sko er synlige. I baggrunden indeholder en metalstol og en lille del af et skrivebord, der også er dækket af ledninger og andre små objekter. Atmosfæren synes at være afslappet og måske en bag scenen eller studiemiljø, hvor hunden virker til at være helt hjemmevant.
Link spørg ChatGPT spørgsmål. Og her må vi jo bare sige, sikke en beskrivelse. Blank. Link spørg ChatGPT spørgsmål. Og her har vi så mulighed for at trykke enter. Enter. Stil et spørgsmål. Edit. Og så skal vi lige trykke enter igen for at komme i formulartilstand. Enter. Stil. Og så kan jeg sige Stort F, R, T, E, L, fortæl, M, R, E, M, O, M, om, H, U, N, D, E, N. fortæl mere om hunden. Enter. Hunden på billedet ser ud til at være en stor sort hund af en ikke specifik race med kort hals og en robust kropsform. Den ser ud til at være ro og tilpas, muligvis vant til miljøet omkring den. Hunden ligger afslappet med hovedet hvilende på sine forpoter, og dens krop fylder det meste af det blå pløs interiør i flyverkassen. Dens øjne ser lukkede eller halvlukkede ud, som om den måske slapper eller napper en lur. Hunden bærer et halsbånd, hvilket tyder på, at den er en art i nærheden. Hunden ser ikke ud til at være påvirket af de omkringliggende genstande og aktiviteter, hvilket antyder, at den er fortrolig med den slags omgivelser, måske endda en fast deltager i musikstudiet eller i den lokation, hvor billedet er taget. Ja, okay. Og når man er færdig med at kigge på billedet, ja, så trykker man Escape, indtil man kommer ud af Picture Smart-funktionen. Og til glæde for dem, der nu kan se, så synes jeg da lige, vi skal åbne billedet. Enter. Billeder. ING022JPG billeder. Billeder. ING022JPG vist. Og man kan se, at billedet forestiller min førerhund Sam, liggende i en guitarkasse, og det er ikke et lydstudie, men et musikøvelokale i Slagelse, billedet er taget i. Alt F4. Google Fotos. Vi prøver at lave et eksempel mere. ING0092JPG 5860. Her kan vi så igen trykke Picture Smart, Jaws mellemrum, P, Picture Smart. og så i stedet for at trykke F for fil, så trykker jeg Skift F, fordi når jeg gør det, så tager den begge tjenester på én gang. Altså både ChatGPT og Cloud. Picture Smart behandler. Picture Smart resultater dialog. Klodet overskrift niveau 2. Side har 2 overskrifter og 2 link. Overskrift niveau 2 klodbilledet viser en kvittering fra et taxaselskab ved navn Kalundborg Taxa. Kvitteringen angiver datoen den 8. august 2016, og turen startede kl. 16.20. 11 mænd varede på 6 minutter og 6 sekunder. Turen var vogn 326 og chauffør 1. Den samlede pris for turen var 90 danske kroner, hvilket inkluderede en startpris på 33 danske kroner, en ventepris på 5 danske kroner og en kørselsafgift på 52 danske kroner for 3,9 kilometer. Overskrift niveau 2 ChatGPT-billedet viser en taxa-kvittering for Kalundborg Taxa, hvilket antyder, at det er fra Danmark. Kvitteringen indeholder information om turen, inklusiv startdato, tid, varighed, omkostninger og endelig pris ifølge. Kvitteringen blev turen påbegyndt den 8. august 2016 kl. 16.20. Turens længde blev registreret som 3,9 km, og den samlede pris for kørslen var 90. 0 danske kroner. Kvitteringen indeholder også telefonnummeret til taxafirmaet og nogle andre numre, som sandsynligvis refererer til taxaen og chaufføren. Billedet baggrunden er en ensfarvet blå overflade. Link spørg ChatGPT. Hvis vi gerne ville finde telefonnummeret til Kalundborg Taxa, så kunne vi jo vælge at spørge ChatGPT. Enter. Stil et spørgsmål. Enter. Stil et spørgsmål. Edit. Hvad HVAD. er Tilgængelig telefonnummeret til tilgængelige forslag. Tryk på pil op for at starte med stort K. A L U N D B O R G Kalundborg. Kalundborg Taxa. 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 Enter. Telefonnummeret til Kalundborg Taxa på kvitteringen er 59 51 51 51. Og det var jo fantastisk dejligt. På den måde kan man uddybe og faktisk få glæde af den her funktion til andet og mere end bare at få at vide, hvad der er på billedet. Man kan også, som jeg sagde før, prøve at gå en tur på Facebook. Og her på Facebook har jeg så stillet mig på et billede. Det har jeg i øvrigt gjort ved en skøn blanding af alle de genvejstaster, der nu findes i JAWS til at gøre den slags med.
Og ovenover har min søster så skrevet, at det faktisk er 4 billeder af mig, hun har samlet. Men lad os se, hvad Picturesmart får ud af det. Og da det jo ikke er en fil, jeg har på min computer, men noget grafik fra nettet, så skal jeg ikke bruge F som fil, men jeg skal bruge C som kontrol. Så jeg trykker George mellemrum, P, Picturesmart. og så trykker jeg Skift C, og jeg bruger altid Skift, fordi når man bruger Skift-kommandoen sammen med de her forskellige bogstaver, så tager den begge tjenester, som George spørger på én gang, og det kan jeg godt lide. Hvis man skulle have lyst til at få den meget gamle model af de her billedgenkendelsesfunktioner, som var i JAWS indtil for ganske nylig, så kan man i stedet for holde kontroltasten ned og trykke for eksempel C eller F. Så vil det være den gamle beskrivelse, hvor JAWS ikke bruger ChatGPT og Cloud, tror jeg den anden beskrivelse hedder, men ikke mere snak. Nu skal vi se, hvad der er på billedet. Picturesmart behandler. Overskrift niveau 2 klot. Og jeg får så ikke læst det op her, men vi har jo vores dejlige kommando, JAWS pil ned, som læser op, hvad der står. Overskrift niveau 2 klodbilledet, der viser 4 forskellige billeder af den samme ældre mand i forskellige situationer. På de 2 øverste billeder ser han ud til at være ude. På det ene har han solbriller og kasket på, mens han på det andet har solbriller og en mørk jakke på. På det midterste venstre billede sidder han ved et bord udenfor og læser noget. På det sidste billede står han udenfor ved en grusvej med en hund ved siden af sig. Han har en mørk jakke på her. Selvom billederne er taget på forskellige tidspunkter og steder, ser det ud til at være den samme ældre mand med gråt hår og skæg på alle 4 billeder. Overskrift niveau 2 ChatGPT-billedet, der viser 4 separate fotos af en mand kombineret i collage-format. Øverst til venstre, manden bærer en kasket, mørke solbriller og en blå trøje, mens han smiler og ser ned. Øverst til højre, manden er iklædt solbriller, en kasket og en mørkeblå trøje. Han ser seriøs ud og sidder ved et bord på, hvad der lyder til at være en café eller restaurant. Nederst til venstre, billedet er taget udendørs med manden og iført en hvid og blå stribet trøje, mens han ser ned på en smartphone i hans hånd. Nederst til højre, manden står udendørs i en grå jakke, ser ned mod en sort hund ved hans fødder. Omgivelserne tyder på dagligdags situationer og almindelige aktiviteter. Manden ser afslappet og casuelt ud i alle 4 billeder. Link spørger ChatGPT spørgsmål om dette billede. Link giv feedback om denne funktion. Og så kan man også give feedback om funktionen. Det vil jeg ikke lige gøre, men det kunne man gøre. Det sidste, jeg lige vil vise jer, det er, at man kan også bruge sin scanner til det her. Det kunne være, at man sidder med et gammelt fotoalbum eller et eller andet, og faktisk godt kunne tænke sig at vide, hvad det er for nogle billeder, man har. Så derfor så trykker jeg nu George mellemrum, P for Picturesmart. Picturesmart. Og igen, jeg vil meget gerne have den til at spørge begge tjenester med det samme. Så derfor så trykker jeg Skift A som Anders. Picturesmart dialog. Kamera og scanner og komboboks. HPK. Og nu har den så fundet min scanner, og jeg tapper lige en gang. Anvend dokumentføder, hvis den findes. Checkbox ikke markeret. Og den skal ikke anvende dokumentføderen, for jeg har lagt billedet ned på glaspladen. Avanceret knap. Scan knap. Og jeg skal sige til jer, at når I nu hører det, I hører om lidt, så er det med vilje. Enter. Picturesmart er startet for kamera. Og nu sker der det, at min scanner rent faktisk går i gang med at scanne billedet. Picturesmart behandler. Overskrift niveau 2 klot. Og nu kan vi så få at vide, hvad der er på billedet. Overskrift niveau 2 klodbilledet viser en begivenhed, der ligner en bryllupsfest eller lignende ceremoni. Vi kan se billedet på 2 personer, der står ved siden af hinanden, en iført en mørk dragt eller habit, og den anden i en lys kjole. Eller nederdelt den person i den lyse kjole holder en buket blomster, primært hvide og lyserøde roser. På gulvet foran dem ligger der nogle sko, sandsynligvis tilhørende de 2 personer. Billedet er lidt uskarpt og virker at være taget for mange år siden, det fanger en intim og personlig stemning ved den ceremonielle begivenhed. Overskrift niveau 2 ChatGPT-billedet, der viser 2 personer, en mand i mørk jakkesæt med en hvid skjorte og sort butterfly og en kvinde i en lysegrå kjole. Manden står oprejst, og kvinden står på hovedet i forhold til manden. Kvinden holder en buket med lyserøde og hvide blomster. Billedet er vendt på hovedet, så det ser ud som om kvinden står og manden hænger. I virkeligheden er det omvendt. Baggrunden er uskarpt, men man kan ane nogle mørke sten og en træbeklædt struktur, måske en slags bænk eller lignende. Farverne på billedet er overvejende neutrale. Ja, lad os stoppe her. Tricket er, at vi faktisk får at vide, at jeg har vendt billedet på hovedet. Så det kan man på den måde konstatere, og så kan man vende billedet om i sin scanner, og så kan man scanne det en gang til.
Og hvis man gerne vil gemme det som billede, så må man bruge noget andet software til at gøre det med. Men så har man i hvert fald konstateret, at billedet vender rigtigt. Tak for din opmærksomhed. Husk også, at du kan abonnere på kanalen for at få besked om flere videoer om JAWS for Windows. Besøg Instrolog på www.instrolog.dk og RHN på www.rhn.dk.